Körperschlatten. Så er det der, så optager vi. Og I kan også godt se min skærm gå ud fra, håber jeg. Yes. Dejligt. Så vi har skrevet vores test, så går vi i gang med at skrive vores komponent. Nu skal den jo ikke længere returnere noget, det her komponent. Nu skal vi have lavet et, vi skal have lavet et state, ligesom vi har gjort så mange gange før. Og nu gør vi det igen. State auto import, så den lige bliver importeret heroppe. Skal I lige huske at være opmærksom på. Vi sætter den til at være et tomt objekt. Og så vores use effect function set content. Sådan der. Ja, men det er jo derfor, Silvio, at du skal herud på skolen og hente en skærm. Så du har Teams på den ene skærm og din egen kode på den anden skærm. Og så skal jeg nok lade være med, at jeg holder lige nogle pauser rundt undervejs. Det er fint nok, at de også lige siger stop, det går for hurtigt, du skriver alt for meget. Så skal jeg nok lige sætte farten ned. Men jeg holder også lige en pause nu, så I lige kan få lov til at skrive det, der er her. Og så sidder jeg over som vrøvler, og det er pisse irriterende, når man sidder og skal skrive noget. Så jeg holder lige og kæft også. Okay, Silvio, det er også i orden. Ja, er problemet ved det, Elisabeth, ikke bare, at så bliver det meget småt på Teams? Det oplever jeg i hvert fald. Det kan godt være, at det er bare mig, der ikke kan bruge Teams på den rigtige måde. Jeg synes bare, det bliver så småt der. Så skal jeg sidde sådan her. For at se, hvad der foregår. Men I er jo også unge mennesker, så I har jo et fantastisk syn. Unge øjne, lige præcis. Det er ikke næste uge, det er først ugen efter næste uge, Louis. Nej. Ja, det er først i uge 8, at der er... Det er uge 8, at der er ferie i Roskilde. Det er der, Roskilde holder ferie. Eftersom vi er en skole i Roskilde, så holder vi ferie i uge 8. Det står også på skolens hjemmeside. Og det står også på det her skema i virkeligheden. Eller, der står ikke, at de har ferie. Der står bare, at de har ingenting. Nej, vi holder ikke fri uge 7. Nej, kan jeg ikke. Beklager. Sorry. Nå, vi skal skrive vores Axios kald her. Så axios.get og autoimport Axios, så Axios også lige er importeret heroppe. Og hvad skal vi så hente? Vi skal hente HTTPS. poke api.co/api/v2. Skulle der ikke stå API? Jo, det skulle der. /pokemon/132. Nej. Vi skal have ID, ikke? Vi skal have ID'et ind der. Så i virkeligheden skal vi lige pakke den her ind i backticks. Sådan der. Og så skriver vi dollar, og så ID, og så skal vi jo også lige heroppe dekonstruere props og hente ID ud fra props. Sådan der.
Så det her, det er vores API-kald. HTTPS, pokeapi.co, API, v2, Pokemon, / ID. Og det er så det ID, der kommer op fra props herop. Sådan der. Og så har vi faktisk skrevet vores use effect, når vi lige har den her .then promise på også. Det er vores use effect. Playlisten hedder tests. Så inde på rtest.mk, der finder du playlisten tests. Ja. Response. I det her tilfælde, der er response det, som kommer fra Axios. Altså det, som kommer fra API'et her. Eftersom vi bare skal skrive data bagpå. Ja, det kan vi gøre, fordi det er inde i response.data, at selve responset fra API'et ligger. Response indeholder også en masse andre ting, for eksempel response.status og response.headers og alle sådan nogle ting. Men de er uinteressante for os. Det, der er interessant for os, det er dataen fra API'et. Derfor skriver vi response.data. Så vi sætter content til at være det egentlige indhold, som API'et returnerer. Og det ligger inde i data. Og det gør det altid med Axios. Så når vi bruger Axios, så vil det altid ligge inde i response.data. Det er sådan, Axios fungerer. Dem, der har lavet Axios, har bestemt, at sådan skal det være. Ja, og response indeholder også andet. Ja, lige præcis. I det her tilfælde, der er ID det, som bliver sendt med. Den property ID, som bliver sendt med, når vi bruger komponentet et eller andet sted. Hvis vi for eksempel, nu viser jeg det bare, I skal ikke gøre det her, men hvis vi for eksempel ude i vores app.js, der bruger vi single Pokemon, og så sender vi et ID med her. Så er det herfra, det kommer. Eksempelvis. Yes. Så det kommer simpelthen fra nu skal jeg ikke gå på den der. Sådan der. Så det kommer simpelthen fra props. Og props er jo de der ting, vi kan sende med som properties inde i komponentets tag. JSX tag. Godt. Vi har lavet vores kald. Nu kan vi så skrive vores markup til komponenter. Hvordan det så skal se ud. Og jeg laver det til en article, som så indeholder en overskrift, hvor name skal stå, så content.name. Og hvad var det? Så var det abilities. Ja, det var det. Så jeg laver også lige en her abilities. Sådan der. Og så laver jeg en liste. Og inden den liste, der skal vi så liste dens abilities. Så det skal være et loop over content.abilities. Og det ser sådan her ud. Abilities.map. Og den kalder jeg altså item, fordi ellers får jeg ability.ability, og det gider jeg ikke. Så vil jeg hellere have sådan en her. Item.ability.name. Det giver lidt mere mening end at skrive ability.ability.name, hvis den der hedder ability. Hvorfor? Nå, der skal lige krølle parenteser rundt om den her variabel. Sådan der. Yes. Så mangler vi bare at give li'en her. Den skal også lige have en key. Og er der et ID på ability? Det tror jeg faktisk ikke, der er.
ud fra Pokémon-appet, at hver ability også har en ID. Det tror jeg nemlig ikke. Så hvad kan vi bruge i Men stedet? de har en URL, som jo den må vel være... Den er ret unik, ja. Ja. Men der er ikke nogen ID, nej. Men URL'en er unik. Derfor skal vi også lige have en URL. Altså jeg kunne skrive item.ability. Nej. Jo. Men det er jo en single Pokémon, så vi kan vel bare bruge item.id? Nej, fordi i item er der ikke et ID. Item, det er denne her ting, og der er ability, is hidden og slot. Det er det, der er. Og ja, content ID. Ja, lige præcis. Ja, content ID, men den vil så være ens for hver af dem, så den er ikke unik længere. Jeg kunne godt nøjes med at bruge name, faktisk. Det ville sådan set ikke gøre noget. Ja, men så ville vi bruge ID 132 for hver eneste af dem, og så er det jo ikke længere unikt. Det skal være noget, der er unikt. Så derfor bruger jeg bare name. Den har jo to abilities, som hedder det samme. Så derfor er item.ability.name lige så unik, som hvis vi havde fundet et eller andet ID, eller vi havde brugt URL'en. Og så behøver vi faktisk heller ikke skrive vores test om. Så nu har jeg et komponent, som jeg kan jo eyeballe det, altså bruge mine øjne og se, om det virker, som det skal. Så over i min app.js, der importerer jeg lige single Pokémon. Det har jeg allerede gjort, fordi jeg legede med den lige før. Det er lige meget, Lasse, fordi det er to forskellige loops, at det bliver kørt i. Så det er lige meget, Lasse, som Allan også skriver. Så hvis jeg går herover i min kode og skriver single Pokémon ID 132, sådan der, kører min applikation, altså ikke npm test, men npm start, så jeg kører min applikation. Så burde jeg kunne se først en liste over Pokémons, og så nedenunder informationer om Ditto. Det burde være resultatet. Og det får jeg også. Ditto, Abilities, Limber og Imposter. Sådan der. Der mangler jo selvfølgelig noget styling, og det mangler at se det lækkert ud og sådan noget, men indholdsmæssigt, der tænker jeg, jamen nu har jeg da lavet et komponent, der virker. Den gør det, den skal gøre. Så lad os dog teste det. Så jeg kører npm test. Oh, der var en, der fejlede. Hvad er det for en? Did you forget to wait for something async in your test? Ah! Er det det, der er galt? Det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror lige, vi glemte en enkelt lille ting i testen. Over i min test, der har vi den der 1 af en asynkron funktion, men det tror jeg faktisk også, den der op skal være. Sådan der. Ja, for ellers så venter den jo ikke på den await nedenunder. Den er jo ikke inde i et af sync-funktionen. Præcis. Jeg tror, det er det, der er galt. Og det er jo bare en forglemmelse. Som sådan ikke en fejl. Nej, den fejler stadigvæk. Hvorfor gør den det nu? Jeg prøver lige noget.
Nej. Vi har sgu da skrevet. Wait for hernede. Ja, vi har. Hvorfor filen virker den ikke? Ja, hvad siger den i terminalen? Nede i terminalen står der her, cannot log after tests are done. Did you forget to wait for something async in your test? Vent lige lidt. Jeg tror, jeg ved noget. Nej, det er ikke der. Jeg skal nok forklare, hvad det er, jeg gør. Jeg skal bare lige prøve at få det til at virke først, selvfølgelig. Subscription in asynchronous tasks in the use of the cleanup function. Jeg har aldrig skrevet sådan en før. Jeg ved, at de findes, men jeg har aldrig nogensinde skrevet en før. Fail to compile. Ja, okay, der er så noget andet galt. Can't resolve mux axios. Det er ligesom, at den også kigger et forkert sted efter den. Men det kan vi lige kigge på om lidt. Der. Return. Okay. Prøv lige noget nyt her. Så har vi ikke lavet noget om i denne her fil nemlig. Testing library, der skal laves et cleanup. Hvor fanden kommer det der cleanup fra?
kan vi reklamere ingenting, hva? Hvor er loading? Ah. Cancel an access request. Okay, det er faktisk det her, vi har brug for. Source cancel. Hvor er source? Det er den der. Hva? Sådan det står. Jeg skal nok forklare, hvad det er, jeg foretager mig her, når jeg lige har testet, om det røde virker. Skulle den returneres? Ja, det skulle. Det kan vi ikke, Silvio. Det er sådan set et udmærket forslag, altså for eksempel, at vi skriver await her. Men det kan vi ikke, fordi en useEffect-funktion må ikke være asynkron. Altså funktionen heroppe må ikke være asynkron. Hvis vi skriver async her, ja, vi kan ikke skrive await foran en funktion. Det kan vi ikke. Vi kan skrive async foran den. Og det må vi ikke i en useEffect-funktion. Den må ikke være asynkron. Det har React-teamet bestemt. Altså, det er fordi, vi unmounter den over i testen. Men det har vi jo rent faktisk brug for at gøre med det, jeg gerne vil vise jer. Jeg lige rydde lidt op efter mig selv her. Aha, clean up. Jeg prøver lige noget helt andet så. Det skal den heller ikke. Det skal jeg også lige have slettet. Det skal den heller ikke sige det. I skal ikke skrive det her. Det er bare lige mig, der... ...der lige tester. Det har jeg heller ikke. Jeg har slettet await foran. Ja, det har jeg. Der står heller ikke await foran 1 længere.
inde i et derved function. Ej, der står ikke await, der står async. Men det er fordi, det vi tester rent faktisk er noget, der er asynkront. Alt Axios er jo asynkront. Derfor skal der stå async her, fordi vi tester noget, der er asynkront. Så skal det være en asynkron funktion. Det er sådan, det er. Skal vi vide? Skal jeg lige finde den? Test. Async function. Og await for. Så jo, det havde vi. When testing code that causes React state update should be wrapped into act. Act. Den kender jeg ikke, Mads. Det står bare i min terminal. Jeg ved ikke. Ja, det står der også i min et eller andet sted. Jeg havde godt set den, men jeg kender den ikke. Hvor fanden var jeg så det? Det står et eller andet sted her. Der. Just go there. Causes React State Update should be wrapped into fire event. Men er det så i testen, eller er det i komponentet? Det er nok denne her. Problemet er så, at okay, det bliver lige lidt krøllet, det jeg kommer til at skrive her, men nu tester jeg altså lige noget. Sorry peeps. Skal den også være denne? Det er jo den forkerte, jeg laver det på. Kom rundt igen. Det er denne her over, jeg skal gøre det på. Okay, nu gør jeg det lige sådan, at det bliver lidt mindre krøllet. End de foreslår, så vi gør lige sådan her. Splat. De der to skal være i samme, så det er de der to, der trigger det, og så ser vi act. Jeg skal nok forklare. Bare rolig, hjemme her.
døde Brian Lee. Hvad siger den nu? Den siger stadigvæk det der. Åh, har jeg fucket den her over op nu? Lidt. Ja, det har jeg. Vi tager den tilbage til det, der stod før. Sådan der. Act is not defined. Hvor fanden kommer act fra? Kommer det ikke fra just? Har vi er dom. Okay. Men den hedder bare React, den hedder React DOM. Altså bare fra React DOM. Det går. Act bliver simpelthen autoimporteret på dig, okay. Men hvorfra? Fra React DOM, eller hvorfra, Lukas? Altså fra hvilket bibliotek? Hvad står der efter from? Okay. Så prøver jeg lige det. Sådan der. Åh, den har vi jo allerede ovenover, så jeg kan bare skrive act derop. Så lige alfabetisk. Oh, der skal ikke stå komme der. Der er noget røv. Sådan der. Act, clean up, render, wait for screen. Sorry. Ja. Okay. Det kan den ikke lide. Skal vi lige have den der udenfor? Mock result value. Mocked axios. Så var det ikke mocked result. Mocked. Mock result app. Oh. Det kan den lide. Og fænd kan den lide. Er det fordi det er hernede vi skal mocke? Der. Måske. Hvad siger den her? Mock result value. Axios default. Det står der sgu da heller ikke. Før describe. Der. Nej, nu er vi tilbage til den her.
fik noget. En ny slags fejl her. Axios default get mock result value is not a function, men det er jo faktisk ikke det, jeg skriver. Jeg skriver ikke default, jeg skriver bare get. Er det ikke sådan, jeg har skrevet det over en anden test også? Det synes jeg, det er. Mocked Axios get mock result value. Ja, lige præcis, Silvio. Det er mig lige nu. Bortset fra, at jeg sidder forholdsvis stille. Så du min sidste besked, Brian? Nej. Okay. Med just mock uden for describe, men du får stadigvæk den der act. Altså, men så er det en warning, eller hvad? Type error, altså. Nej, den får jeg jo ikke længere. Hov, vent lige lidt. Det kan det godt. Det, lad os lige se. Om den, jeg synes da ikke, den passede. Altså, du skrev just mock uden for describe, så den lige får lov til at stå alene der. Ja, præcis sådan der. Jeg ved, om det også er det med after each. Det tror jeg ikke, det er. Nej, min fejler. Sjovt nok. Jeg får fail. Jeg har så heller ikke det der act på min. Jeg har bare det originale kode, eller hvad det, vi havde før. Ja. Så hvis vi lige fjerner den del af det. Der. Fejler. Okay, nu fejler den på noget andet. Eller gør den.
prøver jeg altså lige flytte after E20'en for os der. Vi skal have sådan en plade, genstart lort, ja det er lige før, på React importerer de fra testutils. Ja, men vi bruger ikke testutils fra React DOM, vi bruger, hvad hedder det, vi bruger testing library. Vi kan godt prøve, Mads. Nu prøver jeg lige Windows-løsningen først. Virker ikke. Sådan der. I have no idea. Tidlig frokost. Ah, ikke helt endnu. Der er en chance. Der er en chance. Det skal virke, det her. Det er cirka et års tid siden, at jeg sidst har arbejdet med tests. Så... Og jeg har fået det til at virke før. Hvad er det for en soon? Return promise from describe is not supported. Men det er nok noget med den der, Allan, det er nok noget med, at, og det har jeg fjernet igen. Min describe er ikke længere en asynkron funktion. Det er et, der er asynkron. Det kan være, det er det, Allan. Yes. Ja, det er ikke den der.
ACT, der skal bruges. Det er den, der kommer fra Testing Library. Men det er jo det, jeg gør nu. Hold op med at sige sådan noget til mig, computer. Hvorfor er det her anderledes end den, vi lavede før? Den gør præcis det samme, den her. Prøv at se på det der, selvfølgelig. Men det skal jeg lige tænke over det her, hvorfor fanden det ikke virker. Og nu kan jeg give jer den opgave, I skulle have, fordi den, der skal vi have det her til at virke først. Så ikke tidlig frokost, Allan. Don't jump the gun. Men frem til, til kl. 12, det vil sige, nu har jeg så lige en halv time ind til frokostpausen. Arbejde på jeres portfolio med React. Jeg kigger på det her. Jeg sidder også ved computeren, så I kan launch a ride. Importere Jest DOM. Nej, det skal vi ikke. Fordi alle de ting, de er i testing library. Nu får den her fejl, lad os lige se. Can perform React static in an unmounted component. Ja, det var også den første, jeg havde. Den fejl er jeg kommet forbi nu. Det var den første fejl, jeg havde, den der zone. Men den er vi forbi. Alle pass er OK. Okay, det er sikkert mærkeligt.
Nå. Jeg kigger på det her. I tager en ikke en pause, men en, hvad hedder det, en arbejde på jeres portfoliepause. Og så ses vi igen kl. 12. Slutter kl. 12.30. Så I arbejder frem til, jeg kommer tilbage fra møde med jeres portfolie. Og så håber vi, at jeg i løbet af den næste halve time lige kan prøve at få løst, hvad fanden det er, der sker her. Og så skal jeg nok gennemgå det mere. Så det er planen. Jeg uploader også lige videoerne fra tidligere og fra nu. Så jeg også kan se dem igennem, selvom de er jo så ikke 100% i orden, men det bliver de. Så ja, vi ses kl. 12.30-ish. Jeg skal nok skrive på, eller indkald til møde og starte møde, og alt det der, så I ved hvornår. Så hold lige øje med Teams. Men vi ses til dem her.